Ja, så er vi her igen. Vi arbejder videre med Flickr. Du skal den her video installere et program, der gør, at du direkte fra din computer kan upload to Flickr, eller til Flickr. Du logger ind på din Flickr-konto, www.flickr, og log ind, og så ned i bunden. Der er et menupunkt, der hedder Help og Tools. Klikker du på. Der er nogle derinde, der hedder Desktop Uploader. Du tager fat i den, der hedder Windows Vista XP. Gemmer den på skrivebordet, eller hvor du nu vil gemme den. Og lige om et øjeblik, jeg holder en pause, mens den uploader eller downloader. Så kører vi igen. Den er nu downloadet. Dobbeltklikker på den. Og siger kør. Siger next. Next. Create desktop shortcut. Og den installerer på livet løs. Sådan. Finish. Så vi får en ny genvej på skrivebordet. Og lige minimere det hele. Flickr uploader, den ligger her. Starter den, dobbeltklik. Vi kan nu tilføje billeder til vores fotostream. Det var noget med, at jeg havde en, der hedder billeder et eller andet sted her. Hvor var den? Billeder halv var det jo der. Jeg tager et par stykker her. Den der. Den der. Og så markerer sådan rundt omkring, så holder jeg kontrol nede. Jeg siger åben. Så har vi billeder, vi vil have. Den der, den har jeg vist uploadet, så den siger jeg lige fjern til. Og den der har jeg vist også uploadet, den siger jeg også lige fjern til. De der to vil jeg uploade. Så skal vi lige markere dem. Der. Og så kan vi gå over og sige her, vi vil tillade alle at se dem. Hide, no don't, content type, photo video. Og ja, har jeg lavet et set på Flickr, han vil sige, den skal lige køre på de der to sets der. Og så siger jeg upload. Så lige om lidt, så er det uploadet til Flickr. Og ja, holder lige en pause, mens den uploader. Så er vi ved at være der. Jeg kan nu gå over på min Flickr side igen. Og se om ikke nok processing, den er ikke helt færdig, men jeg prøver lige at se efter, om ikke nok billederne er kommet over. Minimal i den der. Min fotostream der. Det er i hvert fald et af billederne der. Så kom de to billeder der. Jeg kunne faktisk også højreklik på et billede ind i min mappe her. Nu lukker jeg lige den her. Lukker den der, og så siger jeg, hvis jeg nu vil have et billede uploadet, så kan jeg højreklikke også.
finder lige et billede, jeg vil uploade. Den er. Og så siger jeg send to. Et eller andet sted. Send to Flickr. Der. Og så bliver den overført der. Ja. Markerer den igen. Husk at markere den. Og sætter først. Sætter lige der, de er gemt fra før. Add to set. Det er ok. Jeg siger upload. Og så bliver billedet så uploadet. Om 80, 30, 50, 60, 70%. Der kan vi se den. Det var det billede der, jeg prøvede at upload. Jeg minimerer den lige. Og så går jeg på en fotostream. Og jeg klikker lige på Flickr der for at opdatere siden. Og se, nu er billedet på vej. Må da ikke den være der. Så kom den. Det var. Og den er færdig her. Så lige om lidt i hvert fald. Stay her, den lukker lige. Som ikke nok det var. Det var vist nok det billede der. Det var. Nej, der var det. Der var billedet. Det var det der. Sådan. Det var sådan set det. Så stopper vi for nu.